har jeg det her klovis igen. Som altid. Som frisk og sådan. Ja, frisk og frejdig. Frejdig. Jeg hedder Karolina. Jeg hedder Tsnymme. Og i aften har vi hele 8 indslag til jer. 8 indslag. Woo! Det bliver hyggeligt. Og så skal vi starte med hvad? Vi skal starte med en voxpop. Som vi vandet. Alle elsker. Vi har jo allerede fået svaret i dag. Men nu skal vi lige høre, vi har været ude inden der var valg, og lige høre danskerne. Okay. Hvad de vil vælge, hvis de boede i USA. Mm. Det er spændende. Kan du lade være med at sige, det er spændende. Ved du, hvad der sker den 3. november? Ja, det er. Der er valg i USA. Ja. Ved du, hvad der sker den 3. november? Nej. Det er det amerikanske præsidentvalg. Ja, det vidste jeg ikke. Ja. Okay. Hvis du nu var amerikaner, hvem ville du så stemme på? Biden. Det var svært at sige. Men der er altså ingen tvivl om Biden. Jeg vil trods alt nok stemme på Biden. Men det er ikke noget, jeg har sat mig særlig grundigt ind i. Helt sikkert Joe Biden, eftersom der kun er 2 kandidater. Bortset fra, han er meget, meget aldrende herre, men helt klart ham. Joe Biden, tror jeg. Ja. Så det er skidt valg, tænker jeg. Det er så lidt mellem pest og forkølelse, har jeg hørt. Så det får du ikke at vide. Hvad vil du foretrække, hvis du mellem Trump og Biden? Jamen, så vil jeg foretrække Biden. Okay. Og hvorfor? Hans politiske syn ligger mere op af mine end Trumps gør. Og ikke mindst i forhold til race og kvindesyn og sådan ting. Og hvorfor? Ja, men han er mere demokratisk i sine holdninger og mere ordentlig. Altså både håndteringen af corona, men jo lige så meget, kan man sige, hans i forhold til racisme og sådan noget. Fordi han er ikke psykopat. Og hvorfor mener I så, at Trump er psykopat? Fordi Trump, han er meget sådan rabial og er rimelig tydelig, sådan meget symbolsk. Jeg håber ikke, han mener mange af de ting, han siger. Og det sådan hæfter sig nok mest til, hvad skal man sige, sådan ikke så intelligente vælger. Det er et godt spørgsmål. Jeg synes bare, han virker mere sådan tilforladelig i forhold til Trump. Jeg har ikke sådan, nu er jeg ikke den vildeste politiske, hvad man kan sige. Ja, jeg går ikke op i sådan noget, men jeg har bare et eller andet på Trump. Jeg kan simpelthen ikke lide den måde, han snakker til folk på, er over for folk og har taget hele den her coronakrise også. Simpelthen, han er langt ude. Ja. Hvorfor ikke Trump? Altså, han er ikke den postværdig. Beklager. Dårlig repræsentant. Det er der mange gode grunde til. Jeg tror først og fremmest, det er personen Trump, som jeg ikke særlig godt kan lide. Jeg synes ikke, han er en særlig sympatisk mand. Og jeg tror, det ville være bedre for USA, hvis de fik Biden som leder. Jeg tror, han ville kunne samle landet bedre, end Trump han kan. Hvem vil du stemme? Helt klart Biden. Altså, Trump han er en fucking idiot. Sådan skal du ikke snakke om min elskede. Undskyld mig. Han er min lover. Han er min elskede. Jeg fortæller ikke historien. Jeg ved godt, den er lang historie. Bare skriv til mig. Og så skal jeg nok fortælle jer min historie sammen med Trump. Vi vil lave et indslag om Tsnymmes kærlighed med Trump. Det kan vi også godt. Så vent og se. Ja. Men vi har også været ude og spørge folk om mundbind. Fordi at nu skal vi have mundbind. I alle steder. Ja, vi skal have mundbind på. Mundbind. Alle steder. Skoler, arbejdspladser, hvad, restauranter, i gader og sådan noget. Ja. Men jeg tror, så det er bare på med mundbindene og folk. Jeg synes ikke, folk er glade. For sådan en, men altså, prøv at se svarene, vi får. Hvad synes du om, at vi skal gå med mundbind overalt? Jamen, hvis Sundhedsstyrelsen anbefaler det, så er det det, vi gør. Jeg synes, det er meget godt, hvis det kan medvirke til, at vi ligesom får smittetallet ned. Så tænker jeg, at det er meget fornuftigt. Altså, jeg synes, at det er lidt træls. Også fordi det er jo ikke blevet bevist, at det virker endnu. De har i hvert fald ikke offentliggjort deres studie. Så derfor synes jeg bare, at det er lidt træls, også fordi jeg arbejder på en café. Og der har vi det på
i sådan 8 timer, og der får det ret dårligt af det. Og, ja. Jeg synes, det er okay. Det må være sådan, det er. Ja. Jeg tror ikke, vi skal diskutere det så meget. Nej. Det er fint nok. Hvis det hjælper den generelle sundhed, så tænker jeg, det er okay. Er du for eller imod det? Jeg tror, jeg er meget neutral. Jeg gør bare det, som de højere magter siger, vi skal gøre. Jeg tror ikke helt, der er studier nok. I hvert fald offentliggjorde det til, at jeg tør helt tage stilling. Jeg i hvert fald ikke stå på mål for det. Jeg vil bare høre om din mening om mundbind. Oh, det er en skidegod idé. Skide irriterende, når man har briller, fordi de dukker. Men ellers er det en god idé. Jamen, jeg synes, det er okay. Jeg har lige i dag været inde og kigge på nettet for at se, om jeg ikke kunne finde sådan et eller andet. Der ikke var de der genbrugsbind. Men sådan et, der var mere sådan, jeg kunne bruge hele tiden, når nu forbuddet er til 2. januar. Men der er jo ikke lavet nogen forskninger på, at det egentlig virker. Nej, det er rigtigt nok, men så længe det er supplerende, så hjælper det alle sammen. Og det er det samme med håndsprit og alt det andet. Så jeg tænker, det er et godt initiativ. Ja. Hvad synes du om, at man ikke har bevist, at de egentlig virker? Det synes jeg ikke så meget om. Altså, der er jo en god hypotese om, at de virker. Ja. Så er der også en forholdsvis god chance for, at de virker. Hvad synes du om, at man kan få gratis mundbind, hvis man er studerende? Det er en rigtig god idé. Skide god idé. De er ret dyre. Ja. Ja. Synes I ikke også, det er lidt dyrt for mundbind? Jo, altså jo, fordi der, de fleste sælger jo sådan nogle her, og stofmundbind, dem er man jo slet ikke sikker på virker. Men det er selvfølgelig smart, hvis man kunne genbruge dem, men det er ret dyrt, hvis man skal gå og købe dem her hele tiden. Ja. Vi fik gode svar. Det gør vi i hvert fald. Og jeg er helt enig med dem. Altså, det er vi alle sammen, altså. Altså på en måde virker det, på en måde ikke. Man er sådan lidt i tvivl, men når man skal gå med dem, vi, og så ja, gør vi det. Vi kan ikke gøre noget ved det, bare at... Men vi skal videre til... Give me love, give me light. Okay? Ja, ja. Vi skal have noget love her i studiet. Sjul hop. Og læs hop med Bila Ini. دعيت لله مشان التغيير من الحب الحقيقي ما بيجي شو الحب بس الحالة عطول وعطول وعطول ليش الحب أعمى بفكر إنه القلب المجروح بس إلي الحب بلاقي الكل out we'll play hide and seek to turn this around all I want is the taste that your lips allow my give me love give a little time to me burn this out we'll play hide and seek to turn this around all I want is the taste that your lips allow ikke en kæreste. Nej, men hun skal på date her på mandag. Det skal jeg ikke sige til nogen. Det glæder hun sig til. Same. Men nu skal vi til en mand, der har et ekstra ben. Oh. Det bliver spændende. Stil med din ekstra ben. Mit navn er Sten, det er lidt, lidt lum. Med det ekstra ben, det er lidt, lidt lum. Hvorhen jeg går i regn og slud, der peger folk mig altid ud. Der går
jo sten. Diddle, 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 lump med sit ekstra ben. Diddle, diddle, diddle. Den dag, da jeg blev født ved Gud, der fik min far et chok. For blæen passede ikke, og så manglede der en sok. For jeg var født med et ekstra ben, og tro mig, om I vil. Men i starten, der var det svært at se, hvad det ben skulle bruges til. Mit navn er Sten, dit lidt lidt lum med det ekstra ben, med det ekstra ben, dit lidt lidt lum. Hvorhen jeg går i regn og slud, der peger folk mig altid ud. Der går jo Sten, dit lidt lidt lum med sit ekstra ben, dit lidt lidt. Min barndom, den var rædselsfuld, men jeg skal ikke klage. For stangspring vandt jeg altid, skønt jeg sprang over uden stave. Og når vi legede ved løb, så var jeg den stærke mand. For lige meget hvor stærkt de andre løb, så var jeg altid et ben foran. Mit navn er Sten, dit lidt lidt lum. Med det ekstra ben, dit lidt lidt lum. Hvorhen jeg går i regn og slud, der peger folk mig altid ud. Der går jo Sten, dit lidt lidt lum, med sit ekstra ben, dit lidt lidt. I skolen, der gik det temmelig skidt, for jeg var lidt af en snøvle Peter. Men jeg lærte hurtigt, skridt for skridt, at tre fod giver en meter. Jeg talte let på fingrene, og jeg vil ikke lyve, for smed jeg sko og strømper, kunne jeg tælle til 24. Mit navn er 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 17, 18, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 7, 21, 22, 23, 24, 24, 24, til 25. Mit navn er Sten, dit lidt lidt lum, med det ekstra ben, dit lidt lidt lum. Altid skreg de af fuld hals, gå nu march, og jeg dansede vals. De sagde, din skæbne lille Sten bliver politik med det der ben. Og som minister får jeg det let, for jeg er jo selv en taburet. For mit navn er Sten, dit lidt lidt lum, med det ekstra ben, dit lidt lidt lum. Det må godt nok være træls at have det der ekstra ben. Jeg synes, folk hygger sig mærkeligt på ham. Ja, det synes jeg også. Selv hygge mærkeligt på, hvis jeg fandt en med en ekstra ben. Men nu skal vi videre til et andet studie. Med en heldig kartoffel. Altså, jeg synes godt nok, hun er en heldig mand. Det vil jeg ikke sige nu, men hej, og velkommen til den heldige kartoffel. I aften har vi en heldig vinder af Lotto. Det er nemlig Bentina Krasballe stadionløb. Hej. Hej. Bentina. Hej, tak fordi jeg måtte komme. Det var så lidt. Hvad hedder det? Du har jo vundet 62 millioner kroner. Ja. Ja. Ja, ja, ja. Hvad var din første reaktion, da du fik at vide, at du havde vundet de her penge? Jamen altså, jeg var rigtig glad, men jeg kan vise dig præcis, hvordan jeg gjorde. Ja, det vil jeg meget gerne se. Mm. Så sad jeg, og så så jeg det i fjernsynet, og så fandt jeg ud af, at jeg vandt, og så... Yes, sådan. Det var sådan, jeg gjorde. Ja, det var så, meget det var, begejstret. Ja, jeg kan godt... Det var sådan lidt min reaktion. Ja, det var da en fantastisk reaktion, altså. Men hvad har du brugt pengene på, så? Jamen, 62 millioner, det er jo mange penge. Ja, det er det men, i hvert fald. Men jeg har faktisk taget tingene med, jeg har ja. Købt. Ja. Så, først har jeg sådan en guldhest. Ja, det er en meget flot guldhest. Det er ægte guld, det her. Den koster 23 millioner kroner. Er du sikker på, at det er ægte guld, det der? Ja, det sagde han på eBay, det var. På eBay? Ja. Ja. Mm.
Det... Så den er 100% guld. Ja. Den er jeg rigtig glad for. Den betyder alt for mig. Og de sko, jeg har på, det er sådan grønne Air Jordans. Det er da ikke Air Jordans. Det er bare Fox ned fra Freitag. Nej. Hvad fanden er det? Det er Air Jordans. Okay. De koster 18 millioner. Ja, det... Ja. Det ser jeg om på eBay. Okay, så du har købt alt på eBay? Simpelthen. Ja, det gjorde jeg. Ja. Okay. Så Ja. Betyder det selv, at man er hest? Det gør den. Ja. Og så har jeg jo brugt penge på... jeg har fået en smule Botox. Det er ikke så meget igen. Okay. Og så har jeg fået stemmeændring. Jeg har gjort noget ved stemmebåndet. Ja, jeg kan godt høre det. Mm. Ja. Jeg har fået den lysere. Ja. Ja. Det klarer dig. Det må jeg give dig. Ja. Så det er jo egentlig det, ja. Jeg har brugt pengene på. Men du har ikke skulle dele den med nogen eller noget? Du har ikke tænkt noget med din familie eller noget? Jeg havde jo en kæreste, da jeg vandt. Ja. Men jeg synes, det var lidt unfair, hvis hun skulle have nogen af dem. Nå. Så jeg ringte til hende, og så sagde jeg, hvor er din feluer, ikke? Jeg står op med dig, fordi det er mine penge, det der, og du skal ikke have nogen af dem, så... Nej. Jeg vil så meget hellere have sådan en hest her, end sådan en kæreste, som hende med Bodil, ved hun. Bodil? Ja, det var da et fint navn. Ja, men den her hest, han er meget, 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 meget bedre end hende, så... Men grunden til, at jeg faktisk kom ind, det var fordi, at jeg gerne vil vise min skills, mit talent, ja. Som beatbox. Jeg kan beatbox. Okay, ja. Mm. Vil du bare gerne, var det derfor, du kom herind? Ja, det var kun altså... derfor. Så jeg vil gerne gøre det ud til folket, så se, hvad de synes. Jo, okay, altså, det er lidt mærkeligt, men du kan bare kigge ind i kameraet, så... Det skulle jeg ikke mærke, men... Ja. Jeg er helt selv lavet det her. Okay. Geografien og det hele. Ja. Med munden og sådan noget. Mm. Okay. Ja. Det var flot. Tak. Ja. Altså, jeg tror også, vi skal videre. Hvad er det, du skal bruge resten af dine penge på, så? Resten, jeg har ikke flere penge. Har du ikke flere penge? Nej. Nå? Nej, det koster rigtig mange penge. Så du har brugt alle pengene på en hest og nogle crocs? Crocs, det er Jordans, og de er grønne. Okay. Og den her, det er bare en hest, det er en guldhest. Ja, og så Botox og stemmen. Ja. Og stemmen er rigtig dyr, men det var det værd. Så du har ikke flere penge? Nej, det har jeg ikke. Nej. Så, nu er vi kommet ind på den, så vil jeg faktisk gerne spørge dig, om jeg må låne 20'er til bussen på vej hjem. Det har jeg ikke. Jamen, please. Jeg ved virkelig ikke, hvordan jeg skal komme hjem. Jeg fik jer til gift. Nej, det kan du altså bare ikke. Men det var også resten af det for i dag. Altså, det var spændende. Spændende, spændende. Så ses vi i næste afsnit af Heldige Kartofler. Så var min guldhest med sig. Ja. Hej, hej. Jeg går hjem. Jeg går bare hjem. Ja, gør det. Farvel. Han har købt et guldhest, han har købt nogle crocs, som han siger, der er Nike Jordan, som ikke... Jeg tror ikke, det er Nike Jordan. Jeg tror, han skal stoppe med at købe ting på eBay. Det er ikke så smart. Det ligner altså ikke som om, at de er ægte, de ting, han har købt. Hør ikke mig. Så jeg ved ikke, hvor heldig han har været. Ej, jeg tror, hun er heldig, men hun er bare dum. Ja. Sådan er det, men vi skal videre til TikTok. Vi kender nok alle sammen TikTok. Didn't even notice your conscious that you're De der videoer, alle børn er jo voksne. Men voksne er faktisk også begyndt. Altså, jeg tror, jeg skal starte en TikTok derude. Men så nemt er det heller ikke. Ej, det er det ikke. Det er det overhovedet ikke. Det er ikke sådan, det... Ja, vi skal ikke sige noget, vi skal bare men se. Men vi har selv prøvet det, så... Så.
she can't clap without her hands, then I don't want that bitch. If she can't clap without her hands, then I don't want that bitch. I feel like. Wait. Say you got that sack, I got that sack, but ain't no ones of mine. Nope. My little bitch say I'm getting too ain't finished yet. Need another bitch. Got a riding dick screaming hee haw. Make me proud, girl. You a cowgirl. Tonight I don't wanna be nervous. Say he likes a good time. Go through moments when you ask how my day go. You can't touch this, ayy. Go hit a jug, I be stacking and moving. Take my man now, boo. Boo, boo, boo. Bad bitch, not committal. Help you with your career, just a little. Altså, det skal jeg vist lige om at øve mig på. Men det er sjovt. Det er det. Det er mega sjovt. Man skal prøve det derude. Ding, se, vi har lidt rytme. Vi kan en lille smule. Vi kan det. Men nu skal vi til 4 fordele og 4 ulemper. Men ved hvad? Det er jo spændende. Det kan I se med her. Jeg synes, det var en god uge, Magnus. Ja, jeg synes, det var sådan en okay uge mandag i morgen. Sådan, men selvfølgelig med mandag, det var selvfølgelig sådan. Men det gik der, og den gik også okay hurtigt. Skal vi nu til det igen? Skal vi til det? Projekter den her uge, og synes jeg kan godt lade.
Magnus. Hvad vil du helst være? Vil du helst være lav eller høj? Lav. Vil du helst være lav? Jeg tror godt, jeg kunne finde på at være høj. Så kan man sådan nå alle der ting, og man kan, og... Jeg vil bare lave. Okay. Men vi skal videre til det sidste, desværre. Åh, oh, nej. Og det er jo altid en musikvideo, vi så... Vi slutter med. Så det er jo en brav og en fest, vi slutter af med. Woo! Jeg vil slå tusser, så det regner, så ingen de skal feste alene. Jeg vil ryste panje, så det regner, så jeg kommer til at tro, jeg er alene. Tjingelingeling, tjingelingeling, bruger al min penge. Chef er de bedste. Mor siger stoppe, gør du det frivilligt mod din egen krop. Omgiver dig med folk, du ikke kender. Hver weekend er det jo mine bedste venner. Det er svært selv med god økonomi, når byens godt folk bruger penge som en krig. Ikke spørg, hvor de fra, sorte eller hvide. Kan du ikke følge med, kan du passe nedsklæde? Kan det passe, byen er som drømmen, afgørende for de myndige lomme. Yeah, sådan er byens situation. Melder mig frivilligt til at brænde hver kron. Prøver at blive hjemme, se den dokumentar. Klumpen ringer, spørger om jeg er klar. Jeg lyver, vi bruger ikke nogen penge. Vi kendte, så de rige bare gerne hen. Jeg vil smide tusser, så det regner, så ingen de skal feste alene. Jeg vil ryste panje, så det regner, så jeg kommer til at tro, jeg er alene. Jeg vil smide tusser, så det regner, så ingen de skal feste alene. Jeg vil ryste panje, så det regner, så jeg kommer til at tro, jeg er alene. Tjingelingeling, tjingelingeling, bruger al min penge. Først fingeren, så hele armen. Kedeligt med dåse øl i vindueskammen. Man skulle aldrig have fået lov til at smage. Så hvad nu, der er jo ingen vej tilbage. Jordan Belfort, måske Simon Spies. Balliskone, de må kalde mig en gris. Så fascineret det halve kunne være nok. Selv som gammel mand med en lille guldstok. Så snak det liv, du gerne vil leve. Mit liv må historien nok bare skrive. Omgivet af storhed, før den knækker. Uhu! Og det var også tit det der. Men det var det sidste for i dag. Desværre. Men I kan altså finde os på YouTube, Monsun TV, Facebook, Monsun TV, Instagram, Medielinjen, og hver fredag. Samme tid. Så der er ingen... Samme kanal. Ja. Altid. Og I ved find godt, os, vi fucking elsker jer. Vi elsker jer. Vi elsker jer. Mås med os. Og jeg har ikke spist min sidste bolle. Det var ærgerligt. Og så gider jeg heller ikke spise den.